Hallo alle sammen, og velkommen til Mathias og Marco. Hold nu kæft. Ellers jeg er healer. Hov, ej, jeg er i boomconform. Eller sådan spec. Det er ikke så godt, jeg skal lige... kan I ikke lige vente lidt? Hvorfor optager vi? Fordi det er sjovt. Jeg skal lige danse bag. To... Change... Spec. Så må de lige vente til det er et lille stykke tid der. Så. Ja. Skal vi vente nok? Mom, thank God's present. Where's mine? Hvad fanden? Nå. Hvor fanden er? Kom nu, tank. Hvor fanden er tanken hen? Deroppe. Seriøst. Stop. Mathias, du skal være ordentlig, når vi recorder. Den kommer på kanalen, den her.